Hej alle sammen. Den her serie, I kommer til at se, den har jeg brugt lidt tid på, så jeg håber, I vil kunne lide den. En vild aften af Henning Rasmussen. Kapitel 1. Natgaming. Klokken var 2:43 om natten. Jeg sad sammen med en 3 venner, Kimi Clausen, Matti Madsen og Lise Lasse Losseplads. Vi spillede Fortnite, og jeg var ret træt, så jeg havde noget energidrik ved siden. Min computer var ret varm, fordi vi havde spillet i 6,5 timer. Omkring 2:45 bankede nogen på døren. Jeg var sikker på, at det nok bare var min far eller min mor. Men kom min onkel. Min onkel, jeg ikke havde set i over et halvandet år. Jeg blev meget overrasket og sprang op af mit sæde. Mine venner kiggede på mig, som om jeg lige havde taget kokain eller noget andet, der gør mig skør. På grund af, at jeg kun er én person til at filme dette, er det meget svært at lave en krammescene. Så i stedet for det får jeg bare lov til at se et klip af mig, der prøver at lege pirat. Du skal ikke være så ked af det. Du er her igen. Jeg er glad for at se dig. Hvem sagde vi? Kom i! Hvad er der galt med jer? Var det dig, der sagde det? Ja. Jeg synes bare, det er et dårligt tidspunkt som en stor mand som din onkel at komme ind på dette tidspunkt. Jeg ved det godt. Så hvad er problemet? Ingen har ringet dig op! Jeg råbte nok lidt for højt. Hvad mener du med, at du råbte for højt? Hvad er al den larm heroppe? Sagde jeg ikke, at I skulle være stille og rolige? Undskyld, far, vi... Brormand? Nå da. Længe siden. Undskyld, Sten. Ja, men min far hedder Sten. Hans fulde navn er Sten med det ekstra ben. Hvad skal du det til for? Prøv at sige, onkel, du var lige ved at dræbe ham. Gå i bare i seng. Vi er ikke færdige. Gå i seng. Tak. Okay. Vi ses i morgen til morgenmad. Vi kiggede alle sammen på hinanden. Skal vi gå i seng? Eller skal vi fortsætte med det spil, vi nu er så godt i gang med? Jeg synes, vi burde gå i. Få det, Victory Royale! Og det, der skete efter, ved ingen udover faren og de 4 venner. Nogle mener, at faren hørte dem spille videre og tog dem ned i hans kælder og låste dem inde. Og nogle andre mener, at de stadig spiller til den her dag. Kapitel 2. Den sande historie. Jeg kommer aldrig til at vide, at vi faktisk spiller videre. Let's go, kill! Så, det er din tur. Let's go! Skynd jer! Hen til jeres senge! Skynd jer!
død. Hvorfor rejse sig op nu? Undskyld. Vi ved ikke, hvad der gik over os. Nå, så jeg er vågen. Jeg tænkte nok. Jeg er skuffet. Hvad med Kimi? Jeg tror faktisk, han sover. Kimi? Kimi? Han er død. Hvad? Hvordan er han død? Hvordan kan det dog ske? Jeg ved det ikke, Matti. Vent. Hvad er CPR? Intet sker jo. Stop, Matti, jeg har brug for ro. Der er puls! Der er puls! Der er puls! Der er puls! Det var enden på kapitel 2. Den sande historie. Det der Kipi. Hvad? Er det, hvad laver du i den der? Du skal dø nu. Ja, dø med dig. Ja. Ja, du skal ikke finde dig inde i min lille bog her. Nu dør du. Væk med dig. Nå, hvor kommer vi fra? Kapitel 3. Der er puls. Kimi. Du er tilbage. Hvad skete der? Du var død, Kimi. Du var død! Død! Nå, okay. Fedt nok. Må jeg gå tilbage? Det er nok mor. Nå ja, jeg har jo fortalt om min mor. Hun hedder Janne Vandkande. Hun er 78 år gammel. Min far Sten er 31 år gammel. Jeg er 18. Kimi er 17. Hvad laver du, Kimi? Nej. Lise er 16. Hvad? Lise? Og Matti er 18. Vent. Det er mormors aske. Hvad fanden laver du? Ja, han ser det nu. Yep.
Du er klam. Kan du ikke finde noget ordentligt? Ja, en monster, det er bedre. Nå, hvor kommer jeg fra? Nå ja, min mor kommer ind nu. Den larmer op. Kim er dødelig. Jeg er ligeglad og ligger til at sove. Sten, kom med mig. De gik begge to nedenunder, og så kan man godt begynde at høre dem skændes. Hvad laver du op så sent? Jamen, de larmede ovenpå. Jeg er ligeglad. Jeg skal have min søvn. Jeg skal bare arbejde i morgen. Det skal jeg sgu da også. Jeg er ligeglad, du er lort. Jeg er lort. Du er lort. Lad os gå i seng, inden noget andet forfærdeligt sker. Og det var enden på kapitel 3. Der er puls. Hold dig! Dette er det sidste kapitel af Den Vilde Aften. Kapitel 4. Godmorgen. Godmorgen. Vil jeg have nogle rødstykker? Ja, gerne. Du må gerne lave 13 til mig. Sådan, ja, jeg må gerne lave 13 til mig. Tyksak. På den. Inden i går, Kimi. Har du fået det bedre? Ja, nogenlunde. Rundstykker. Hvad skal vi lave i dag? Lad os snakke om det efter vi har spist morgenmad, okay? Jeg skal nok til at... Hej. Kom ind. Henning, en af dine venner er her. Hvad så? Det er mig, Silas. Jeg er klar. Vi skal spille. Vi skal hygge. Hej Silas. Hvordan går det med at være på anden plads? Det går fint nok. Godt. Så går det igen. Nå, hvor kom vi fra? Nå ja, morgenmad. Hvor er vores morgenmad? Den er på vej. Åh, sulten. Skal vi gå ud og skyde efter måger med haglgevær og kaste spyd efter folk, der har et navn, der starter med J? Hvad har jeg gjort? Det var det sidste kapitel. Ja, det var det sidste kapitel. Ja, det var det sidste kapitel.